Hej, mit navn er Peter Lindsten. Jeg er personlig træner og løbecoach-ekspert. Jeg håber, du har det fantastisk. Om små 3 dage går starten til Aarhus Halvmarathon, som jeg skal løbe. Og et godt råd, inden man skal løbe 3 dage før, det er, at man selvfølgelig har trappet træningen ned. Og man tager ud og løber en tur om fredagen, typisk 5 km. Så laver man ingenting om lørdagen. Og så stiller man op i sit halvmarathon om søndagen. Og forhåbentlig mentalt klar i hovedet til at give den maks gas med træningen. Og så er det meget vigtigt, at når du tager ud og træner om fredagen, i morgen, at du løber langsomt tempo, mærker hvordan din krop har det, hvordan har din ben det, er det friske, kører nogle små 100-200 meter stigningsløb typisk, og så er det det. Og så skal du ingenting lave om lørdagen. Og så stiller du op til dit halvmarathon om søndagen, hvor du er mentalt klar til at give den maks gas. Du har på forhånd kigget på ruten. Hvor skal du lægge hårdt ud? Hvor skal du lægge lidt mindre hårdt ud? Om den er bakket, eller om den er rimelig flad, ruten. Og så hvorhen du drikker, typisk på ruten også. Det er rigtig godt mentalt i forhold til, så har du allerede forestillet nogle ting op i hovedet. Så står du lidt mere skarpere, når du skal starte til startstregen og give den maks gas med træningen. Så hvis du skal løbe på søndag, så ønsker jeg dig en rigtig god fornøjelse med dit halvmarathon. Ellers, hvis du skal løbe fremrettet, så find dig et godt mål. Et halvmarathon, det kunne være Københavns halvmarathon. Gå efter det til september, og så give den maks gas med træningen. Jeg håber, du har det godt. Vi ses derude. Hej.